at overenskomster bliver overholdt. I viser jo hver eneste dag på byggepladser, i landbruget og andre steder, hvor udenlandsk arbejdskraft har let adgang, at de regler, der er indgået i fællesskab, de må og skal overholdes. For vi ved det jo godt. Uden fællesskabet, så er den enkelte lønmodtager dårligere stillet. Og det er derfor, at vi har brug for en stærk fagbevægelse. Jeg ved godt, at i de sidste 10 år, der har I følt, at I stod lidt alene med ansvaret for netop at sikre, at helt almindelige lønmodtageres rettigheder, de ikke blev undertrykt. I er ikke længere alene. Jeg kunne godt høre, at Harald i går, han bad arbejdsgiverne og Folketinget og med regeringen om at lette, jeg tror du sagde bagdelen. Som du kan se, Harald, så står jeg allerede op. Og det er netop derfor, at det som en del af dette regeringsgrundlag står klart, at vi netop vil styrke myndighedernes arbejde i forhold til social dumping. Vi vil styrke samarbejdet mellem Arbejdstilsynet, Skat og politiet, og vi skal have snor i de sager, hvor udenlandske virksomheder de snyder på vægten. Vær ikke i tvivl. Denne regering vil stå vagt om den danske model.